Jamen, velkommen til det her astroterapi-webinar, og dejligt, at I har lyst til at være med på den her lille introrejse til, hvad astroterapi er. Og bare for at fortælle sådan lidt indledende, så er astroterapi jo ikke sådan rigtig nogen etableret terapeutisk form, men der er en meget gammel tradition omkring brugen af astrologi og terapi, som jeg vil komme lidt mere ind på, og som jeg også vil prøve at vise jer her i det her webinar, og hvordan man kan bruge det her værktøj til også at arbejde med sig selv. Og jeg kommer til at dele min skærm, så der også kommer nogle billeder og nogle slides, som I vil kunne se her på skærmen undervejs. Og hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at tænde jeres mikrofon og stille spørgsmål, og I er også velkommen til at skrive spørgsmål ude i chatten, hvis I har nogle spørgsmål, og så vil jeg forsøge at svare på dem enten undervejs eller også til sidst i webinaret. Og jeg satser på, at det kommer til at tage omkring en times tid. Så det første, jeg vil gøre, det er, at jeg lige vil dele min skærm. Så kan I alle sammen se, hvis der er lige en, der vil tænde og sige, om I kan se skærmen, at der står astroterapi, at integrere solsystemet. Yes, super. Så først og fremmest, så vil jeg give sådan lidt et teoretisk overblik over astroterapi, for ligesom at give en ramme for at forstå, hvad det egentlig er, vi arbejder med, når vi arbejder med astroterapi. Og det er jo selvfølgelig en kombination af terapi og astrologi. Og det i virkeligheden tager udgangspunkt i, det er sådan den forståelse, at man også har i den gamle hermetiske lære, som hvis der er nogen af jer, der kender Corpus Hermetica, som er sådan egentlig en gammel græsk filosofi, der handler om, at planetsystemet i virkeligheden bor inde i os selv. Altså at alle planetkræfterne, planetenergierne i virkeligheden er levende væsener, besjælede væsener, ud fra den forestilling, at alt i virkeligheden i vores univers er besjælet, er belivet med energi. Og der havde man også en forestilling om, at planeterne også var levende væsener, levende energier, levende vibrationer. Og at de her kosmiske væsener, som der bebor vores solsystem, i virkeligheden også har en energi eller en frekvens, som udvikler os, og som er i virkeligheden udviklet hele vores solsystem. Ved at de her planeter, som jo har cirkuleret omkring solen igennem 4,5 milliarder år, så er det ikke bare sådan tomme skaller af mineraler, der rejser rundt omkring solen. Det er faktisk også væsener, som bagom den materielle fremtræden også har en astral verden og en mental verden og en åndelig verden. Så det er energivæsener, som i virkeligheden også har en vibration, en kraft, som bliver overført til alle planeter i hele solsystemet. Så en måde, man kan forstå det på, det er, at alle planeter i virkeligheden er en form for organer i solsystemet, og hele solsystemet ses som et væsen. Ligesom man måske kan se på det billede, der er nede i højre side, hvor der er et solsystem med solen i midten. Og det, man i virkeligheden prøver at udvikle i astroterapi, det er det, der hedder den kosmiske mand, eller det kosmiske menneske. Det vil sige, det er et menneske, som har formået at integrere alle planetkvaliteterne i sit eget psykiske væsen, i sit eget mentale, følelsesmæssige og fysiske konstitution. Så man kan sige, det er i virkeligheden en videnskab om, hvordan at det kosmiske, det afspejler sig i det individuelle, og hvordan vi kan se, hvordan at det afspejler sig i det individuelle, og hvordan vi kan bruge den her viden til rent faktisk at forbinde os med de her arketypiske kræfter i os selv. Dybest set så er astrologi jo videnskaben om, hvordan at alting det hænger sammen i hele universet. Det er et udgangspunkt, at alle planeterne og alle solsystemerne i virkeligheden er bevidsthedscentre i det, vi kunne kalde kosmos.
Og hvis vi ser kosmos som Guds bevidsthed, så er det et kæmpestort levende væsen, og hvert solsystem er i virkeligheden en celle eller et bevidsthedscenter i Guds kosmiske bevidsthed. Og vi er så bitte små, måske endda atomer eller små celler inde i det her kæmpe kosmiske væsen, som alt sammen hænger sammen i et stort hele. Og på den måde, så bliver den måde, vi fungerer på i verden, bliver også en afspejling af de kosmiske kræfter, som spiller sig ud i vores solsystem, i takt med, at planeterne de bevæger sig rundt om solen. Så astrologien er i virkeligheden også videnskaben om, hvordan at de her planeter, de også har en psykisk frekvens, en fysisk eller en psykisk vibration, en energi, en frekvens, som altså udtrykker sig gennem planeterne og ind på jorden og ind i mennesket. Og det vi jo så ved nu med fysikken og astronomien, det er jo også, at alle de her planeter, de har jo et elektromagnetisk felt. De har en lyd, som NASA faktisk har lavet, hvor man kan måle, hvad det er for en lyd, som alle planeterne vibrerer. Vi kan også se, at planeterne, de har en frekvens, og de har en tyngdekraft, som alt sammen er med til at have en påvirkning af, kan man sige, alle planetenergierne i vores solsystem. I de gamle traditioner, det her det er sådan bare, synes jeg, lidt for sjov, bare lige for at se, at den her videnskab er i virkeligheden noget, der går tilbage til den gamle Kabbala-mystik, og det går til den gamle alkymi, som mystikerne havde inden for den kristne tradition. Herover til venstre, der har vi et billede, hvor det yderste, der står makrokosmos herop, og så står der mikrokosmos herinde. Og så kan vi se planeterne, månen, Merkur, Venus, solen, Mars, Jupiter og Saturn. Og så har vi det, der hedder fiksstjernerne ude i den yderste ring. Så det kan man sige, det er vores solsystem og den kosmiske energi, der er derude. Og så har vi inde i inderringen mikrokosmos, som er mennesket. Og der har vi så igen månen, Merkur, Venus, solen, Mars, Jupiter, Saturn, som ligger i den inderste ring. Og ved, kan man sige, at integrere alle de her planetkvaliteter i det ydre, i det kosmiske, i det indre, i det mikrokosmiske, så kan vi blive guddommelige mennesker, eller kosmiske mennesker, eller det, som Jung han vil kalde individuerede, altså det vil sige helstøbte mennesker, fordi vi mestrer alle planetkvaliteterne, vi mestrer alle de arketypiske kræfter, som eksisterer i universet. Og herover til højre, der har vi, synes jeg selv, et meget smukt billede, også for den gamle alkymi, hvor vi har de 7 planeter. Vi har månen og solen nederst. Og så har vi Jupiter og Saturn, og så har vi Mars og, skal jeg lige se, så har vi Mars og Saturn øverst, og så har vi Jupiter og Venus i midten, og så har vi Merkur, som i virkeligheden er planeten, som jo har den her Merkurstav, som I kan se, som i virkeligheden den alkymiske stav, som forvandler alle chakraerne, som bygger bro mellem alle chakraerne, og som jeg også kan se, står der 2 mennesker her, som er i gang med en alkymisk proces, hvor man, kan man sige, forvandler alle energierne, integrerer alle energierne ved at løfte kundalini-energien eller slangekraften i os, så det her det er på en måde et billede på, hvordan at man i den gamle alkymiske kristne tradition har haft en dyb bevidsthed om, hvordan vi kan arbejde med os selv på et dybt psykologisk plan. Det her det er så den gamle Kabbala, som også har et system, hvor at de 10 planeter, nu i dag, der har man så taget Pluto og Uranus med ind i Kabbalaen, men i gamle dage, der havde man så, at de her forskellige rejser op igennem fra det jordiske, som er den nederste, det er jorden nederst, og så har vi månen, og så har vi Merkur til venstre, og Venus, og så har vi solen i midten, og så Mars og Jupiter, og så har vi Saturn og Uranus, og så Pluto i toppen.
Så det her, det repræsenterer, kan man sige, hvordan vi kan arbejde med de forskellige planetenergier, og hvordan de forskellige planetenergier relaterer sig til hinanden, og ved at forbinde os til alle de her arketypiske planetkræfter, så kan vi blive hele mennesker, vi kan blive guddommelige mennesker, vi kan blive kosmiske mennesker. Det er den dybe tradition, den dybe visdom, der ligger i den kabbalistiske tradition, og er i virkeligheden en dyb, esoterisk og åndelig rejse, som vi alle sammen kan begive os ud på. Herover til venstre har vi også et andet alkymisk billede. Det viser ude til højre de 7 planeter: Månen, Merkur, Venus, Solen, Mars, Jupiter, Saturn. Og der kan vi se, at der er sådan nogle sorte streger, hvor alle planeterne de relaterer sig til forskellige organer. Og så har vi så ude til venstre de 12 stjernetegn, som også repræsenterer forskellige dele af kroppen. Så hvis vi går dybere ind, så kan vi også, når vi arbejder med astroterapi, så kan vi også gå ind og se på, hvordan er forskellige kropsdele, hvordan har vores lever det for eksempel, er der noget problem med vores lever, så er det måske Jupiter, der er noget galt med, er der noget galt med vores hjerte, så er det solen, der er noget galt med, er der noget galt med nyrerne, eller væskebalancen, så er det Venus, vi skal have fat i, er der noget galt med vores sexorganer, eller vores reproduktion, så er det Pluto, vi skal have gang i. Er der noget galt med vores luftveje, så er det Merkur, vi skal have gang i. Og er der noget galt med vores hjerne eller vores hoved, så er det måske Mars, vi skal have gang i. Og er der noget galt med vores mave og vores fordøjelsessystem, så er det månen, vi skal have gang i. Så på den måde, så kan man også gå ind og se, at planeterne, de også går ind helt på det cellulære plan og på det anatomiske plan og relaterer sig til kroppen på forskellige måder. Så ved at, kan man sige, at arbejde med planeterne, så kan man kan selv bestemme, hvilket niveau man vil arbejde på. Man vil arbejde på det fysiske plan, eller man vil arbejde på det følelsesmæssige plan, eller på det mentale plan. Det her, det er også som jeg synes, en af de sådan smukke gamle visdomstegninger. Der har vi Apollon, som jo er den gamle solgud. Og Apollon, han har jo den her 7-strengede harpe, og som vi kan se her, der har vi så 7 sfærer. Den nederste sfære, som er månesfæren, og så har vi den næste sfære, som er Merkursfæren, og Venussfæren, og så Solsfæren, Marssfæren, Jupitersfæren, Saturnsfæren, og så har vi stjernesfæren. Og det som Apollon han kunne, det var, at han kunne lave det, der hed sfærernes musik, fordi han mestrede alle 7 planetenergier. Det vil sige, at han mestrede de kosmiske kræfter i vores solsystem, sådan så han kunne lave musik af det. Så han kunne lave den skønneste musik ved at spille på alle de arketypiske kvaliteter. Og i virkeligheden er formålet med astroterapi selv at blive en Apollon, selv at blive en solgud eller et solvæsen, der, kan man sige, mestre og spille på alle de her forskellige arketypiske kvaliteter, de her arketypiske kræfter eller frekvenser eller vibrationer. Fordi når vi mestrer alle 7 arketyper, som jeg vil komme lidt mere ind på senere i oplægget her, så mestrer vi alle typer af energier, som er til rådighed i universet og i os selv psykologisk. Og ved at arbejde med de her arketypiske energier, så kan man arbejde med alle områder af psykologien. De her 10 planeter her, der er selvfølgelig kun 7, fordi i gamle dage, der kendte man kun 7 planeter. Senere så er der kommet de transpersonlige planeter til, Pluto, Uranus og Neptun, som vi også vil arbejde med. Men når vi kan integrere alle de her forskellige planetarketyper i os selv, så er vi fuldstændig integreret, og så er der ikke noget, vi ikke mestrer. Og det er selvfølgelig noget, der godt kan tage et helt liv, eller det kan tage flere liv, hvis man skruer på reinkarnation. Men det er for at forstå, at det er den rejse, vi kan komme ud på ved at arbejde med astroterapi. Noget, der også er vigtigt at sige til mig, at sige i den her forbindelse, det er, at formålet, det er i virkeligheden at skabe enhed i os selv. Det er at forstå, at alting det bor inde i os. I den gamle kristne tradition, der har man jo også det her med, som der står i Johannes åbenbaringen, de 7 engle foran tronen. Det er på en måde det gamle billede af Apollon, der har de 7 ærkeengle, eller Apollon, der har de 7 planetsfærer foran sig. I kristendommen bliver det så omformet til, at Gud har 7 ærkeengle foran tronen. Altså den guddommelige kvalitet, den guddommelige sind, som bor i os alle sammen.
den skal udtrykke sig på forskellige måder, og den kan udtrykke sig gennem de her forskellige planetsfærer eller planetenergier eller ærkeengle. Så i virkeligheden så er det bare gammel vin på nye flasker, som man gør i kristendommen. Øh, og det man jo sådan set gjorde, det var, at altså fordi man jo ikke ville tilbede planeterne i kristendommen, så omdannede man dem bare til ærkeengle. Så derfor så blev solen lige med Mikael, og månen det blev til Gabriel, Merkur det blev til, hvad det hedder, Raphael, Venus blev til Hanael, Mars blev til Kamael, Jupiter blev Zadkiel, og Saturn blev til Cassiel. Det skal lige siges, at i forskellige traditioner, der bruger man forskellige ærkeengle til forskellige planeter. Mikael er altid solen, Gabriel er næsten altid månen, Raphael er næsten altid Merkur, og han er næsten altid Venus. Mars, Jupiter og Saturn, de kan godt skifte lidt, hvad for nogle navne man bruger til de forskellige planeter. Men essensen er den samme, det er, at man i den kristne tradition, der arbejder man med, i de esoteriske traditioner, der arbejder man med at påkalde ærkeenglene, og forstod, at ærkeenglene var guddommelige kræfter, der arbejdede igennem planeterne. Så i virkeligheden så er det bare andre navne for den samme guddommelige energi. Noget, der jeg også synes er meget interessant, det er, at hvis man går tilbage og kigger på sådan den skabelsen af den her teori, den kommer jo helt tilbage fra babylonerne, og sikkert også helt tilbage fra Egypterne, hvor man begyndte at observere planeterne på stjernehimlen, og det, der hed kaldæerne, som var stjernetydere, de gik jo ud i, i den... Jeg kan godt lide at forestille mig i hvert fald, at de gik ud, eller man ved, at de gik ud og observerede stjernehimlen og planeterne, observerede, hvad sker der i kongeriget, når planeten den står i Tyren, eller den står i tvillingerne, eller den står i krebsen. Og så har man igennem de her stentavler, som man har fundet, tusindvis af stykker, hvor man har fundet ud af, hvordan planeterne de reagerer eller arbejder, når de er i forskellige stjernetegn. Så på en måde så er det faktisk en videnskabelig tradition, der kommer fra de gamle stjernetyder, eller kaldæerne, som der udviklede astrologien. Og noget de gjorde, det var, at fordi at man jo ikke alle kunne beregne, hvor planeterne de var, så opdelte man ugen i 7 dage og tildelte hver dag til en planet, sådan så man kunne connecte med den guddommelige kvalitet hver dag. Så for eksempel at mandag det blev til månedagen, altså lunedagen, og tirsdagen blev til Marsdagen, onsdagen blev til Merkurdagen, torsdag blev til Jupiterdagen, fredag blev til Venusdagen, lørdag blev til Saturndagen, og søndagen blev til Soldagen. Og det har vi jo faktisk den dag i dag. Det er en tradition, som der gik videre fra babylonerne. Den gik videre helt over til den indiske astrologi, der har vi det samme. Den gik videre til den græske astrologi, og så gik den videre til Romeriget, og så kom den helt op til vores nordiske mytologi, fordi vi har jo også tirsdag for eksempel er Tyrsdag, og onsdag det er Odinsdag, og torsdag det er Torsdag, som repræsenterer de her forskellige. Så det er guder, som vi kan forbinde os med gennem de 7 dage. Så når vi arbejder med astroterapi, så kan vi faktisk også gøre det ved at sige, at i dag der vil jeg gerne forbinde mig med den her kvalitet. Og nu er det for eksempel tirsdag i dag, så det er Tyrsdag, det er Marsdag. Så det er jo en handlingsdag og en kraftdag og en modsdag og en viljesdag, hvor vi tør at gå efter det, som vi ønsker os. Det er bare en lille oversigt, som jeg lige har lavet over de forskellige navne i den romerske tradition, den græske tradition, den kristne tradition med ærkeenglene, den indiske tradition og så den nordiske mytologi. Så det kan man sige, det er en tradition, der er gået videre, en astrologisk videnskab, som i virkeligheden er gået videre, men så mange gange er gået tabt, fordi vi jo ikke tænker over, at hver dag er egentlig virkelig dedikeret til en planetgud, eller en planetånd, eller et planetvæsen, eller en ærkeengel. Så som nævnt, så kan man sige, at planeterne de giver et perfekt kort over de menneskelige grundenergier. Og der er faktisk ikke nogen der er ikke nogen psykologisk kvalitet, som ikke er repræsenteret ved en af de 10 planeter. Det vil sige, uanset hvad du går igennem psykologisk,
så er det relateret til en af de 10 planetenergier. Så derfor så kan man sige, at det er et perfekt kort over den menneskelige psykologi. Vi har jo udviklet mange systemer. Der er også udviklet enagrammet for eksempel, som på mange måder også bygger over den gamle astrologi. Og vi har også den jungianske typologi, som også bygger over astrologien og numerologien. Så man kan sige, at den her grundtypologi er i virkeligheden en typologi, der går igen i mange af de metoder, som vi har til at analysere mennesker og strukturere den menneskelige psykologi. Det, der er vigtigt, det er, at selvom vi arbejder med individuelle planetenergier, altså det vil sige, at vi arbejder med, at nu for eksempel, hvis vi tager Mars-energien, fordi det er Mars i dag, så er det vigtigt at forstå, at den udtrykker sig individuelt i alle mennesker. Så hvis du arbejder for eksempel med kraft, eller mod, eller styrke, eller villighed til at træde frem med din Mars-energi, så udtrykker den sig forskelligt i alle mennesker. Så det er ikke sikkert, at hvis du skal arbejde med din Mars-energi, så er det ikke sikkert, at du skal ud og råbe, eller gå ud og skælde nogen ud, eller gå ud og sige fra. Det kan være, at du bare inde i dig selv stille og roligt skal arbejde med at sætte nogle grænser, sige fra over for nogle mennesker, eller måske bare gøre det, som du har lyst til, eller gå efter det, du gerne vil. Og så er der måske nogen, som der virkelig er meget undertrykt vrede, så skal de måske ud og råbe, eller skrige, eller fordi de har en masse indestængt vrede, som de skal have forløst. Og kan man sige, styrke, kraft, mod, som er Mars-energien, den udtrykker sig, så vi skal finde, kan man sige, ved at kanalisere de forskellige planetenergier, så skal vi finde vores individuelle måde, hvordan det føles sandt og rigtigt for os. Så derfor så er det også, det vil jeg vende tilbage til senere, en individuel proces at finde ud af, hvordan skal jeg arbejde med den her arketypiske energi? Hvordan skal den udtrykke sig gennem mig? Og det er der en forskellige øvelser til, det er der forskellige metoder til, som vi kan gøre. Men det første, det er, kan man sige, at blive lidt fortrolig med de her forskellige arketyper. Og så er det også vigtigt at forstå, at selvom man siger, at vi skal integrere alle arketyperne i os, så er det vigtigt at forstå, at nogen de føler sig mere knyttet til nogle planetarketyper end andre. Og det er ikke nødvendigt, at vi nødvendigvis skal udtrykke alle arketyperne lige meget. Fordi det kan være, at der er nogen, der har mere Venus-energi. Så det kan være, at de arbejder mere med Venus-energien, som er kærlighed, medfølelse, empati, skønhed. Og kan man sige, at det måske er deres vigtigste planet. Det er vigtigt at kende alle planetenergierne, kende alle arketyperne, sådan så vi ikke trigger på dem, eller sådan så vi kan bruge dem, hvis det bliver nødvendigt. Fordi nogle gange så skal vi bruge Mars-energien, eller vi skal bruge Saturn-energien, eller solenergien, eller måneenergien. Det bliver vi nødt til for at kunne fungere i verden. Men der er måske 2, 3 eller 4 arketypiske energier, som vi har allermest adgang til, og som er de vigtigste for os. Og det er også okay at have det på den måde. Så det er ikke fordi, at du skal blive irriteret eller vred eller sur på dig selv over, at du ikke har særlig meget adgang til Mars-energien. Så er det måske fordi, det skal være en mere forsigtig Mars-energi, eller du skal kende den på en lidt mere blød og en måde, der passer til dig. Her der har jeg lavet det, jeg kalder en planetmandala, hvor man kan se, at du har solen i midten, som solen repræsenterer det, vi kunne kalde det skabende centrum i vores selv. Fordi solen repræsenterer den livskraft, det livsoverskud, den livsenergi, den livskærlighed, der gør, at vi følger vores sjæl, vi følger vores kald, vi følger vores inderste centrum. Så når vi kommer i kontakt med solenergien, solkraften, så mærker vi også, hvordan vi kan stråle vores egen sandhed. Vi tør være sandfærdige, vi tør være åbne, vi tør at stå i centrum, vi tør at gå med det, som er sandt for os. Solkraften, det er den, der er den samlende energi for alle planeterne. Så det er også vigtigt, at når vi arbejder med de her forskellige arketyper, at vi ikke bliver lost i nogle af energierne. Det er vigtigt, at solen ligesom er det samlende centrum, der gør os hele, der giver enheden. Ligesom at hele vores solsystem er en enhed.
Men vi kan godt gå ud sådan og arbejde med dem enkeltvis, når vi arbejder astroterapeutisk. Og det er også vigtigt, at vi kan hive de enkelte arketyper frem sådan i forskellige sammenhænge. Fordi du kan se for eksempel nogle gange, så skal vi hive frem i månen, for eksempel hvis vi skal have med børn at gøre, eller vi skal give omsorg, eller kærlighed, eller der er nogen, der er blevet såret, og nogen, der skal heales, så er det vigtigt, at vi har adgang til omsorgsenergien, kærlighedsenergien, moderenergien, eller hvis vi skal forsørge vores familie, så er det vigtigt, at vi har omsorgsenergien, og tænke, jamen det er vigtigt, at min nære, min familie, mine venner, de har det godt, og på min familie, eller i min arbejdsplads, er det også vigtigt at have måneenergi, fordi jeg skal sørge for, at mine kollegaer har det godt, og måske også være den, der kommer og sørger for, at der er en god stemning, og lige opmuntrende og støttende opbakkende. Så det er vigtigt, at vi har adgang til den. Men nogle gange, så skal vi også bruge Saturn-energien, fordi vi skal tage ansvar for vores liv, og vi skal præstere, og vi skal være ansvarlige, og vi skal være disciplinerede, og vi skal gøre vores ting, og vi skal passe tiden, og vi skal være tidsrealistiske, og vi skal være ansvarlige over for de opgaver, som vi giver os selv, og som vi andre forventer af os. Så Saturn, hvis vi ikke tager vores Saturn-energi på os, jamen så kan vi skuffe andre, og vi kan gøre andre frustreret og irriteret, fordi vi ikke overholder tiden, eller fordi vi ikke overholder vores aftaler, eller fordi vi ikke gør det, som vi rent faktisk karmisk er sat i verden for at gøre. Saturn er en af de vigtigste planeter at arbejde med for at tage ansvar for vores liv. Og det, jeg har skrevet op overfor med rødt, det er, kan man sige, nogle mantraer for hver af de her planetenergier. Så når vi arbejder med Saturn, så er det, at jeg tager ansvar for alle mine valg i hele mit liv. Det vil sige, når vi går igennem Saturn-processen, så går vi igennem alle de valg, vi har truffet i vores liv. Jamen, det bliver jeg sgu fandme nødt til at tage ansvar for, fordi der er ikke andre, der kan gøre det. Så hvis jeg har fucket i den, eller lavet lort i den, eller overtrådt nogle grænser, eller øh, misbrugt mit liv ved at drikke en masse alkohol, eller svigte mine børn eller venner, så bliver jeg nødt til at tage ansvar for det, og så bliver jeg nødt til at rette op på det, så bliver jeg nødt til at gå hen og sige undskyld, jeg bliver nødt til at gå hen og sige, det var sgu noget lort, der klodsede jeg inden. Det vil jeg gerne tage ansvar for. Så der går man ind og er voksen. Man kan sige, Saturn, det er den voksne, det er den, der går ind og siger, jeg bliver nødt til at træde frem som en ansvarlig for mit liv. Både det er gode, jeg laver, men også det lort, jeg laver. Øhm, og kan man sige, når vi ikke tager ansvar for vores liv, så er der mange, der ender som alkoholikere, eller de ender som i misbrug, eller de ender med at være selvmedlidende og bare sige, om der er ikke nogen, der vil mig, og jeg kan ikke noget, og man er opgivende, fordi man ikke, kan man sige, tager sit ansvar på sig. Eller det er min mors skyld, eller det er min fars skyld, eller det er andres skyld, at jeg har det, som jeg har det. Det kan vi ikke bruge noget, når vi arbejder med Saturn. Der bliver vi nødt til at sige, ja, det kan godt være, at du har haft en dårlig opvækst, og det kan godt være, at omstændighederne de har været slemme, men hvis du ikke tager ansvar for det, så sker der ikke en skid i dit liv, og så kan du ende i rendestenen. Og det er jo lidt hårdt sagt, men sådan er det, når man arbejder med Saturn. Hvis man så vil have lidt omsorg, kan man sige, så kan man gå ind i Venus og arbejde med selvkærlighed. Jeg er ubetinget kærlighed og skønhed. Jeg er ubetinget den, der fylder mig op. Jeg er ubetinget den, der gør gode ting for mig selv. Jeg er den, der giver mig lov til at have god mad, og jeg giver mig lov til at nyde livet. Jeg giver mig lov til at være sammen med mennesker, der giver mig kærlighed og omsorg. Så når vi arbejder med Venus-processer, så er det vigtigt at gå ind i, hvad giver mig kærlighed, hvordan fylder jeg mig op, hvordan gør jeg noget skønt for mig selv, hvordan laver jeg mit hjem smukt, det kan vi gøre på mange forskellige måder. Så på den måde, så er der forskellige processer, vi kan gå gennem de forskellige planeter. Øhm, Når vi arbejder med Jupiter-energien, det er, det er faktisk Thea, så det skal jeg lige anerkende hende for, som jeg også arbejder lidt sammen med astrologisk, og hun har også været uddannet sig til astrolog, som har sagt den her mantra med Jupiter, jeg giver alt til alle. Jeg synes, den er meget smuk, fordi Jupiter, det er den energi, der handler om overskud, ekspansion, og når vi virkelig træder ind i vores Jupiter-energi, så tør vi ekspandere, vi tør, kan man sige, gå efter vores mål, vores drømme. Nu har jeg skrevet åndelig guide. Jupiter er i virkeligheden den, som vi bruger, når vi skal finde ud af, hvad er min mening med livet? Hvorfor er jeg her? Hvad er mit næste projekt?
hvad er mit livsprojekt, hvis vi skal tænke helt stort. Der kan vi gå ind og arbejde med åndelige guider, vi kan gå ind og arbejde med at påkalde åndelige guider. Vi kan også spørge Jupiter-ånden. Jeg går selv nogle gange ud på stjernehimlen og kigger op på stjernehimlen, når det er stjerneklart, og Jupiter er jo virkelig klar op på stjernehimlen. Den står lige i Tyrens øje, så hvis man er en lille smule øh, øh, bekendt med stjernehimlen, så kan man gå ud og kigge på Jupiter. Og jeg står faktisk nogle gange og mediterer på den og prøver at kanalisere Jupiters energi direkte. Den er simpelthen så smuk, og den står lige midt i Tyrens øje. Så kan man også, kan man sige, guide, øh, få beskeder, eller hvis man stiller det rigtige spørgsmål, og hvad er min intention, hvad vil jeg med livet, hvor er det, jeg gerne vil hen. Det er noget, vi kan arbejde med, når vi arbejder med Jupiter-energien. Og når man begynder at arbejde med at finde mål og mening, og hvad er egentlig mine værdier, hvad er mine dybeste værdier i mit liv? Jamen er det måske kærlighed, eller er det retfærdighed, eller er det omsorg, eller er det øhm, økonomisk retfærdighed? Hvad er det, jeg gerne vil arbejde med? Hvad er det, der giver mig mening? Hvad er mine højeste værdier? Så kan det være ledetråd, fordi Jupiter, det er ledestjernen i forhold til vores åndelige liv og vores spirituelle liv, men også bare vores hverdagsliv i det hele taget. Øhm, så er der også en planet, jeg elsker at arbejde med, astroterapeutisk, og det er Pluto. Pluto, det er også fordi, jeg har meget skorpion i mit horoskop, fordi Pluto, der går vi ned og arbejder med vores værste frygt. Vi går ned og arbejder med, hvad er det, jeg frygter i mit liv? Hvad er det, jeg er bange for? Fordi det, der holder os tilbage i vores liv, det er det, vi frygter. Så hvis jeg går ind og siger, at jeg er ikke bange for at blive fattig, jeg er ikke bange for at miste mit hjem, jeg er ikke bange for, at min kæreste skal gå fra mig, jeg er ikke bange for, at jeg skal komme på kontanthjælp, eller jeg kan sige, at jeg går hen og siger, fordi det, der holder os i tryghed, i sikkerhed, det er tit vores frygt. Og så får vi ikke gjort det, vi dybest set gerne vil. Eller jeg er bange for, at hvis jeg siger sandheden, så vil min kæreste ikke kunne lide mig, eller så vil mine venner gå fra mig, eller så vil jeg blive fyret på arbejdet. Når vi tør gå ind i vores værste frygt, og tør være det sted. Og det laver jeg øvelser med i astroterapi, når vi arbejder med Pluto-processer. Så kan man simpelthen frigive så meget energi. Man kan komme ind et sted, hvor man kan sætte sig selv fri og transformere sig selv ved at transformere sin frygt. Fordi Pluto i virkeligheden, det er transformation, det er livskraft, det er livsenergi, det er vilje til at være i verden. Det er vilje til at ture træde frem. Men for at ture træde frem, så skal vi også konfrontere vores værste frygt. Det er frygten, der holder os tilbage for at gøre det, vi dybest set gerne vil. Øhm, så, så det kan være en måde at frigive en masse angst, der holder os tilbage for at, kan man sige, at træde frem, når vi arbejder med Pluto-processer. Så kan jeg også nævne måneprocesser. Når vi arbejder med måneprocesser, så går vi ind og arbejder med tit med moren. Det vil sige, at vi arbejder med, er der nogen sorg på sjælen i forhold til vores mor? Er der nogle traumer i forhold til vores mor? Så laver jeg for eksempel gestaltterapi, hvor man går ind og er sin mor. Hvordan mærkes det at være sin mor? Og så går tilbage af sig selv. Og det er en måde at, kan man sige, gå ind og mærke, hvordan opleves virkeligheden fra min mors side. Så hvis vi stadigvæk ikke kan tilgive vores mor, eller stadigvæk har noget vrede eller noget frustration, så kan vi gå ind og forbinde os med vores egen morenergi. Og kan man sige, hele de sår og de smerter og de traumer, som der kan måske være for at ikke at få nok kærlighed eller omsorg eller beskyttelse eller tryghed i vores opvækst. Så måneproces, der går vi ind og arbejder med at få healet de sår, der ligger til vores mor. Og når det så er gjort, så går vi ind selv og arbejder med at forbinde os med den guddommelige moder, eller den indre moderenergi, og påkalder, kan man sige, moderenergien, og selv bliver en moder for vores familie, eller vores venner, eller vores kæreste, så vi lærer, hvordan det er at være en mor, og have omsorgsenergi, og mærke omsorgsenergi, måske for dyrene, eller for naturen, eller hvad det nu er, som vi gerne vil have omsorg for, eller have mere omsorg for. Og vi kan også arbejde med at gå ind i andre kvinder, som har den her omsorgsenergi. Så hvis vi mærker, at jeg mangler noget omsorgsenergi, så kan det være, at vi har et idealbillede af en kvinde, som repræsenterer moderkærlighed. Og så kan vi gå ind faktisk og mærke gennem gestaltterapi. Og med gestaltterapi,
så kan man sige, så laver man en repræsentant af en person, øhm, og så går man faktisk ind og er hendes energi. Det vil sige, at man kanaliserer faktisk en anden persons energi og mærker, hvordan er hendes omsorgsenergi, og så kan man faktisk integrere eller indoptage noget af den moderenergi, som den person har. Det er virkelig et så kraftfuldt og magisk redskab, når vi går ind og arbejder med moderenergi på den måde. Øhm, det samme kan vi gøre med Saturn-energi, hvis vi har problemer med autoriteter, eller vi har problemer med vores far. Hvis vi har sorg i relation til vores far, så går vi ind og arbejder med Saturn-energien. Og går ind og kan man sige, at gestalter vores far ud og siger, hvordan er det at være min far, og hvordan er det at være mig, hvordan er det at være min far, hvordan er det at være mig. Sådan så vi får opbygget en forståelse for, hvordan det er at være vores far. Vi får opbygget når vi har opbygget forståelse, så bliver det også lettere at tilgive og acceptere, selvom at vores far måske aldrig har været der i vores liv, eller vi er blevet skuffet, eller såret, eller så videre, så begynder vi at få forståelse med, at han var jo, som han var. Og når vi lærer at forstå, at han var, som han var, og jeg er, som jeg er, så begynder vi også at kunne tage vores egen autoritet på os. Fordi mange, inklusive mig selv, jeg har aldrig haft en far, jeg har haft en far, men han har ikke været til stede i mit liv. Så jeg har altid haft den her følelse af ikke at have nogen far i mit liv. Og altid føle, at jeg måtte give andre, kan man sige, jeg gav altid andre magten og autoriteten og kraften. Så det med selv at træde ind og være en autoritet, det er noget, jeg har haft utrolig svært ved, fordi jeg aldrig har haft nogen far, som har sådan støttet mig og holdt mig i ryggen og givet mig, kan man sige, opbakning og klappet mig på skulderen og sagt, det er godt, Markus, godt gået, og hvor er du sej, og støttet mig i mine projekter. Der har jeg sådan været lost på en måde, og måtte finde min egen vej, og det tror jeg, der er mange i min generation, som der har den udfordring med fraværende fædre. Så det at gå ind og finde sin egen farautoritet, og med far ved jeg ikke nødvendigvis, at man har børn, men med far mener jeg, at man går ind og tager sin egen autoritet på sig, sin egen autoritetrolle, og sin egen og ansvar, kan man sige, for sit liv, fordi det er der, vi bliver voksne. Det er, når vi begynder at tage ansvar for vores liv, og begynder at tilgive vores far, og sige, at han var, som han var, uanset hvordan han nu end var. Så kan vi arbejde med autoritetsprocesser og fareprocesser, når vi arbejder med Saturn-energien. Så kan jeg også lige nævne, når vi arbejder med de transpersonlige planeter, f.eks. Neptun og Uranus. Når vi arbejder med Uranus, den synes jeg er lidt sjov at arbejde med, fordi det er vores individualitet. Nogle gange fordi det er der, vi kan give os selv lov til at være fuldstændig ligeglade med, hvad andre tænker. Så nogle gange på de her astro-workshops, som jeg kommer til at holde på lørdag, så kommer vi også lov til at arbejde med den del af os, der er lov til at være mærkelige, og være underlige, og være originale, og være fløjtende fucking ligeglade med, hvad andre folk tænker om os. Så der kan vi lave noget drama, for eksempel noget astrodrama, hvor vi går ind og leger, eller også danser vi skøre danse, eller synger nogle skøre ting, eller siger nogle mærkelige ting. Vi giver os simpelthen lov til bare at være os selv, og øve os i at være ligeglade med, hvad andre tænker. Og det kan godt være meget grænseoverskridende for mange, især når man er sammen i en gruppe. Det der med at være ligeglad med, hvad andre tænker. Jeg arbejdede på et tidspunkt, der arbejdede jeg i en stor gruppe, hvor vi arbejdede med Uranus-energien, hvor vi kunne stå og være 20 mennesker i et rum, og vi råbte eller sang eller gjorde bare fuldstændig i vores eget univers, og lære at være fuldstændig ligeglad med, hvad alle andre de tænker, og være ligeglad med, hvad andre de synger eller råber, eller hvad de gør, og bare blive i sit eget felt og sige, jeg giver mig lov til at være fuldstændig, som jeg er. Uranus er den der, hvor vi tør at træde ud af, kan man sige, den sociale kontrol. Der tør vi træde ud af den energi, hvor vi hele tiden er bevidste om, at andre folk, de tænker noget dårligt om os, hvis vi gør sådan, eller de dømmer os måske, hvis vi gør sådan. Så Uranus, det er der, hvor vi tør træde ind og være os selv. Måske være gakkede, eller mærkelige, eller underlige. Og ofte så er folk jo ret lige glade. Men inde i vores eget hoved har vi en forestilling om, at andre de vil dømme os, eller synes vi er mærkelige, eller forkerte. Og selv hvis de gjorde det, så er det også okay. Det er det, vi arbejder med, når vi arbejder med Uranus-processerne. Når vi arbejder med Neptun-energien, så arbejder vi med at gå ind
og ture og gå ind i det følelsesmæssige univers, i fantasiuniverset, i det kreative univers. Der er mange, altså kunstnere, de har meget let adgang til Neptun, men der er mange, der ikke har særlig let adgang til Neptun. Men det er der, hvor man turer og gå ind, kan man sige, i det drømmende, svævende, udflydende univers. Tillader sig selv måske at være barnlig, tegne eller male eller spille musik eller synge, selvom man ikke er særlig god til at synge. Eller det er der, man giver sig lov til at være kreativ, til at være barn igen, til at bare udfolde den skabende kærlighedsenergi. Så det kan være også en meget, meget, kan man sige, healende energi at give sig selv lov til at være barn igen, være kreativ, være kunstnerisk, være levende gennem Neptun-energien. Så kan jeg også lige nævne Merkur-energien. Det er brobyggeren. Det er den, der tør at snakke med alle mennesker. Det er den, der lærer ikke at dømme andre mennesker. Det er den, der lærer at prøve at forstå, at alle mennesker tænker på lige præcis den måde, de tænker. Og jeg tænker på den måde, jeg tænker. Så Merkur-energien er i virkeligheden hvor vi arbejder med at være nysgerrige på andre mennesker, være nysgerrige på os selv, ture og kommunikere med andre, bygge bro mellem andre mennesker, lære noget fra andre mennesker, og måske også nogle gange undervise andre mennesker. Men det er den, der kan man sige, den dømmefri energi. Og det er den, der, fordi Merkur er jo den, der bevæger sig allerhurtigst rundt i solsystemet. Så kan man sige, der giver det også bare så god mening, at Merkur jo den sender frekvenser til alle planeterne hele tiden, fordi den kun er omkring 60 dage om at rejse rundt om solen, så den går virkelig, virkelig hurtigt, 60-90 dage rundt. Så den, kan man sige, sender energier til alle planeterne hele tiden, og kommunikerer med alle planeterne, så det giver god mening, at den er sendebudenes energi. Så vi kan også finde vores eget sendebud, vores egen kommunikationsplanet, der gør, at Merkur er i virkeligheden en af nøglerne til at integrere alle planeterne, fordi det er den, der tør kommunikere med alle planeterne, det er den, der tør kommunikere med alle arketyperne og siger, okay, nu er jeg lidt nysgerrig på Venus, nu er jeg lidt nysgerrig på Mars, nu er jeg lidt nysgerrig på Uranus, nu er jeg lidt nysgerrig på solenergien. Så det er den, der åbner op og kan man sige, giver den her sådan lidt naiv åbenhed til alle energierne. Nu har jeg så lige taget et horoskop med her også, fordi det vi også vil arbejde med astroterapeutisk, det er selvfølgelig også at tage udgangspunkt i horoskopet. Og det er jo fordi, at vi har forskellige karmiske udfordringer. Så nogle planeter, de er særligt ramt i forhold til andre planeter. Det vil sige, at nogle gange så skal vi arbejde, fordi der er en spænding mellem nogle planeter. For eksempel i det her planet, det her horoskop, der kan vi se, at der er en konflikt mellem månen og Mars. Så det kan være, at man har meget, meget svært ved at integrere sit Mars-aspekt, altså sit handlekraftaspekt, sin vilje og sit mod, fordi det hele tiden kommer i konflikt med den omsorgsfulde del af en, månen, det følelsesmæssige, så man er hele tiden i konflikt mellem sine følelser og sin handlekraft og sit mod. Og der kan man sige, der skal man finde ud af, hvordan balancerer jeg de to energier, hvordan balancerer jeg omsorgsenergien, moderenergien, følelsesenergien med min handlekraft og min mod og min vilje til at komme ud i verden og bare komme ud over stepperne. Så kan man sige, så kan vi opleve de her indre konflikter, og der kan horoskopet virkelig være en gave til at se, hvor er de her arketypiske energier i spænding inde i mig selv, eller hvor er der konflikt mellem de her aspekter. Og så er der nogle planeter, der bare udtrykker sig skide let, uden problemer, og det kan man også se i horoskopet. Det er der, hvor vi har særlig mange ressourcer. For eksempel så kan man se her, at der er en sol Merkur i vædderen, så der er energi, der kommer meget hurtigt ud over stepperne, men så kan I se det modsatte ende, der er en Saturn. Og Saturn, det er jo sådan lidt den begrænsende, og den disciplinerede, og den tilbageholdende, og den alvorlige, og den strukturerede. Så den står lige modsat. Så hvordan kan jeg balancere det, at min sol, den vil bare handle og ud i verden, og ud og kan man sige, gøre en forskel, ud og konkurrere, måske at være sportsaktiv, og så er der Saturn, der hele tiden siger, pas nu lige på der, og du skal også lige være opmærksom på det, og har du nu også tænkt på det, og er økonomien nu også på plads,
Og det er jo også vigtigt, så hvordan balancerer vi de to energier? Så det, på den måde, så kan man bruge horoskopet til ligesom at få en forståelse for, hvad er de vigtigste aspekter, jeg skal arbejde med? Hvad er de vigtigste energier, jeg skal arbejde med? Hvor er der konflikter? Hvor er der særlig mange ressourcer? Og hvor er min karma? Hvad er måske min vigtigste karmiske udfordringer? Hvad skal jeg lære i det her liv? Det er jo et H.C. Andersens horoskop. Så bare for lige at gå lidt igennem de her forskellige processer, så kan man sige, det der også er vigtigt, og det jeg også arbejder med, når jeg arbejder med kan man sige, med arketyperne, det er, at hver arketype har en solside og en skyggeside. Og hvis vi nu tager Mars for eksempel, så tager vi solsiden. Den er modig, handlekraftig, passioneret, viljestærk, grænsesættende. Det er der, vi kan arbejde med brødre, vi kan arbejde med kærester og mandevenner. Men så har vi skyggesiden. For hvis nu at Mars for eksempel har et meget stærkt aspekt til Pluto eller Saturn, der ligesom begrænser den eller holder den nede, så kan det være, at vi føler, at vi mister vores handlekraft, vi mister modet, vi mister vores vilje. Og så kan det være, at vi bliver apatiske, vi bliver opgivende, eller også så kan det være, at vi bliver aggressive og destruktive og kontrollerende, som er den negative side af Mars. Den kan man sige, destruktive side af handlekraften. Hvorimod når vi arbejder med den balancerede Marskraft, så er det vores styrke, vores handlekraft, mod til at stå i os selv, mod til at vække vores egen vilje og gå efter det, som vi i virkeligheden gerne vil gå efter. Så der kan man også gå ind på horoskopet og se, hvad er det, der gør, at for eksempel en måne Mars kvadrat, den kan faktisk godt gøre, at man udtrykker sine følelser meget aggressivt og destruktivt og kontrollerende, så det kan være en destruktiv måde. Så der skal jeg have balanceret energien for at, kan man sige, få min handlekraft ud på en lidt mere konstruktiv måde. Og så er der dem, der kan gå ned og få en depression, fordi de mister Marskraft, de mister handlekraften, de mister deres vrede. Derfor er det faktisk også vigtigt at arbejde med sin vrede, når vi arbejder med Mars, hvis man har undertrykt vrede. Fordi hvis vi undertrykker vores vrede, så kan vi også gå ind og blive apatiske og opgivende. Så Mars-processer, der arbejder vi for eksempel med at sætte grænser, sige fra. Vi arbejder med solar plexus energi. Det er også det, alle planeterne, de arbejder i forskellige chakraer, så vi arbejder også med at balancere chakraerne. For eksempel at, kan man sige, lære at have et stærkt solar plexus energi, når vi arbejder med Mars. Udtrykke vrede, frustration, irritation. Giv dig lov til at være vred nogle gange. Det kan også være at alliere dig med mennesker, der tror på dig, eller alliere dig med mennesker, som støtter din mission, altså sådan, så du tør at finde modet til at gå frem. En måde at kanalisere Mars på, det kan være gennem krigsstand, det kan også være gennem sang. På samme måde har vi Venus-energien. Jeg skal lige sige, at jeg vil ikke gå igennem alle 10 planeter, fordi det kommer vi til at gøre på workshoppen her på lørdag, den 14. december. Men bare lige for kort at sige, at når vi arbejder med Venus, så arbejder vi med selvkærlighed, selvværd, være generøs, være glædesfuld, fordi det, der dybest set arbejder med, når vi arbejder med Venus, det er at skabe kærlige relationer. Det er at skabe harmoni, det er at skabe skønhed, det er at kunne sige, jeg er kærlighed. Jeg er ubetinget kærlighed. Jeg er ubetinget skønhed. Jeg tror, der er mange, der kigger sig i spejlet, inklusive mig selv, arbejder jeg stadig med det, og kunne sige, jeg synes, jeg er smuk. Jeg synes, jeg er dejlig. Jeg synes, jeg er fantastisk. Jeg synes, jeg har en dejlig krop. Jeg synes, jeg har nogle dejlige følelser. Jeg synes, jeg har nogle dejlige tanker. Jeg synes, jeg har et dejligt væsen. Jeg synes bare, at jeg er fantastisk. Altså, at kunne gå helt derhen, hvor vi faktisk synes, at vi er fantastiske, vi er dejlige, vi er smukke, vi er glade, og så kunne ose den kærlighed. Altså, hvis man møder mennesker, der virkelig elsker sig selv, virkelig har Venus, altså måske sådan en som Ole Henriksen for eksempel, der bare oser af, jeg elsker mig selv, jeg er dejlig, eller en Jorden Ørting, der har selvværd og tro på sig selv, og bare synes, at jeg har da lov til at være dejlig, men jeg har også lov til at være grim, og jeg elsker mig selv stadigvæk, og jeg har lov til at være fuldstændig, som jeg er. Jeg har lyst til at spise fråder, når jeg har lyst til det, eller har lyst til at gå til en koncert, eller bare lyst til at gøre ting, der er dejlige og nydelsesfulde. Og selvfølgelig den modsatte skyggeside, det er selvhad, det er lavt selvværd, selvdestruktivitet,
Det kan også være, at man bliver jaloux eller intrigerende, eller måske bliver man seksualiserende for at få bekræftelse, så man sælger sig selv, sælger ud af sig selv for at få bekræftelse, for at få at vide af andre, at jeg er god nok, eller jeg er værd at elske. Og det er også tit der, man kommer ind, hvis man har en ubalanceret Venus, så kommer man ind i parforhold og relationer, som ikke er sunde for en, fordi man ikke elsker sig selv, man værdsætter ikke sig selv, man har brug for værdsættelse udefra, kærlighed udefra. Jeg elsker ikke min egen seksualitet. Det arbejder vi også med Venus, det er at elske sin egen seksualitet, elske sin egen, sit eget begær, sin egen krop, sin egen sensualitet i det hele taget. Venus er healeren, kan man sige, det er den, der giver vores forbindelse, vores kontakt. Man kan sige, man arbejder med Venus gennem kærlighedsrelationer på det fysiske plan, men dybest set så har Venus til opgave at lære os kærlighedens kunst at kende, og dybest set at lære vores kærlighed til Gud at kende, kærligheden til verden, kærlighed til universet, kærlighed til naturen, til dyrene, til alting. Venus er den store moder, den store kærlighedsgiver, den store kosmiske moder, som der elsker alt og alle, og som skaber skønhed. Så det kan vi også gøre ved at gøre vores hjem smukt, købe blomster, gøre gode og kærlige ting for os selv, hele brudte relationer, og også at lære af de relationer, som måske har været sårende eller smertefulde, fordi alle smertefulde relationer har noget, vi skal lære, noget, der det skal læres omkring kærlighed. Så Venus leder os fra den jordiske kærlighed til den guddommelige kærlighed. Og hun arbejder på alle tre chakra. Hun arbejder både på hara-chakra gennem seksualitet, hun arbejder gennem hjertechakra, og hun arbejder gennem vores visdomscenter, pandechakra. Venus er en af de højt udviklede væsener, vi har i vores solsystem, en af de højst udviklede guddommelige energier. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig at afslutte med at lave en lille kanalisering af Venus-energien. Nogle gange, når jeg arbejder med Venus-energien, så arbejder jeg med gennem det, der hedder rosestrømmen, fordi at rosen er Venus, symbolet på Venus, og kan man sige, mange siger også, at der er mange væsener, der kommer fra Venus, og mange kvinder kommer også fra Venus. Kvinder, der gerne vil skabe skønhed og harmoni på jorden. Og man siger også, at Venus var hende, der skabte ægteskabet på jorden. I det gamle Egypten hed hun Isis, eller Astarte i det Babylonien. At hun var hende, der indviede menneskeheden i ægteskabets kunst, i kærlighedens kunst, og alkymiserede den grove, brutale mand til den kærlige mand. Så hun er også tantrikeren. Venus er hende, der forvandler den grove seksualitet til den blide, kærlige, intime, dybe sensualitet og kærlighed. Øhm, så skal jeg lige se en gang her. Så nu skal jeg lige høre jer. Er I med på en lille kanalisering af Venus-energien? I må gerne bare lige tage en thumbs up, hvis I kan det, eller super. Og en dia spørger, hvad med Neptun? Nå, undskyld, det var bare før du nævnte den, da du viste det der billede fra Kabbalaen, som ja, sidenhen kom der. Må ikke det, der synes jeg ikke Neptun var med. nej, Men det er det kan rigtigt. være det, Jeg kan lige fordi det er sige, i lavet før forskellige Neptun blev opdaget. Ja, altså i forskellige kabbalistiske systemer, nogle gange, så hvad det hedder, bliver Neptun repræsenteret ved Bina, eller, men nogle gange, så er det Pluto. Så nogle gange, så skifter man Pluto og Neptun ud, som kan man sige, det der repræsenterer kronchakraet. Fordi, Okay. fordi i en Kabbalaen, der har man jo jorden med. Det vil sige, så har man i virkeligheden 11 planeter med, når man tager jorden med. Og nogle Mhm. gange, så tager man også den 11. planet med ind og sætter den over solen, så den repræsenterer et 11., kan man sige, aspekt. Hvis du går ind Interessant. og googler Kabbalaen, og planeterne, så vil du kunne se, at der er forskellige systemer. Nogle de tager Pluto med, nogle de har Neptun med, og nogle de har alle 11 Ah, med. okay. Spændende. Okay.
Jamen, hvis I er klar på at lave en lille guided meditation, hvor vi åbner op for Venusstrømmen og Venusenergien og Venuskærligheden, så, så sæt jer godt til rette og luk øjnene og lige tage nogle dybe vejrtrækninger, hvor du lige trækker vejret hele vejen ned i kroppen, ned i hjertet, ned i maven og ned i fødderne. Og mærk, hvordan du på en udånding giver slip. Slip på alle spændinger. Du kan åbne dit hjerte endnu mere på en indånding. Træk energi ind i hjertet på en indånding. Og på en udånding giver du slip på alle spændinger og alle tanker. Og på en indånding åbner du for din sjæls lys op over kronchakret. Og lad lys og kærlighed strømme ned fra kronchakret ned igennem dit hoved og ned i dit hjerte. Og på en udånding lader du den her blide, kærlige energi strømme ud i hele din krop. Så mærker du, hvordan du åbner op for Venus-energien, strømmen for Venus. Forestil dig Venus som en lysende stjerne i vores solsystem. Og åbn dig op for, at du påkalder Moder Venus, hjertet af Venus, og se det som en lysende sol af kærlighed, der strømmer ind i dit hjerte. Og sig i dit indre, jeg påkalder dig, Venus, kærlighedens moder. Jeg påkalder dig, Venus, den der elsker alt og giver kærlighed til alt og alle. Vi åbner os for den ærkeengel, der strømmer igennem Venus. Og mærk, hvordan hun omslutter dig med et gyldent lys af kærlighed. Mærk, hvordan at du bliver fyldt op i dine tanker af kærlighed. Strømmer kærlighed ind i dine tanker.
Så hver en tanke bliver forvandlet til kærlighed, er kærlighed. Og mærk, hvordan at Venus sender en stråle af gyldent lys ind i dine følelser, og mærk, at dine følelser er kærlighed. Jeg elsker mine følelser. Og mærk nu, hvordan der kommer kærlighed hele vejen ind i din krop, ind i dine celler, ind i dine organer. Og mærk nu, hvordan både din krop og dine følelser og dine tanker bliver svøbet ind i en kappe af kærlighed. Ubetinget kærlighed. Og sig til dig selv, jeg er ubetinget kærlighed. Gentag ind i dig selv, jeg er ubetinget kærlighed. Og mærk nu, hvordan hele dit system det flyder over af kærlighed. Som et kærlighedsbæger, hvor du bare bliver hældt kærlighed ned i dig. Ind i dine tanker, ind i dine følelser, ind i din krop. Så meget kærlighed, at kærligheden spilder over. Og sig til dig selv, jeg er overflod af kærlighed og skønhed. Jeg er overflod af kærlighed og skønhed. Og se nu, hvordan den her kærlighed, den flyder ud og over og ind i den her gruppe, som vi er her online. Og hvordan vi bare flyder over af kærlighed til hinanden. Og der er ikke noget, der længere holder kærligheden tilbage. Der er ingen tanker eller følelser eller spændinger i kroppen, der kan holde strømmen af kærlighed og skønhed tilbage. Jeg overgiver mig til kærlighedens kraft, der healer alle sorg og alle relationer. Og mærk nu, hvordan den her kærlighed, den flyder ud til alle dine nære relationer. Kæreste, hvis du har en kæreste, børn, hvis du har børn, mor og far, brødre og søstre, familie, venner. Mærk, at alle får et lille sting af din kærlighed. Din kærlighed bare flyder ind i dem.
er som sådan en lava, der bare flyder over dig, som sådan en vulkan af kærlighed. En blid, kærlig overflodskærlighed. Og du kan ikke stoppe den, for den flyder bare igennem dig. Og du mærker, hvordan den her kærlighedsenergi, den flyder ud til alle mennesker, alle mennesker i din omgangskreds, i dit land, indtil du mærker, at hele jorden er omsluttet af din kærlighed. Venus' kærlighed, der bare strømmer igennem dig. Og så sig igen, jeg er ubetinget kærlighed. Jeg er den, der healer alle sår og alle smerter. Intet kan stoppe mit hjerte. Mærk, hvordan Lady Venus, den store moder Venus, overstrømmer os med kærlighed, og at vores kærlighed flyder videre og omslutter hele jorden i et netværk af kærlighed. Også ind i Ukraine og i Rusland, i Mellemøsten, i Iran og Irak og Syrien, Israel. Mærk, hvordan der er så meget kærlighed, at ingen bliver glemt. Kærlighed til naturen og til dyrene, til havene, til blomsterne og til moder jord. Jeg er ubetinget kærlighed. Så kan du stille og roligt tage nogle dybe indåndinger. Lige mærk kroppen igen, mens du kan bevare et åbent hjerte, en åben kærlighed. Så skaber du også kontakt til din vejrtrækning og lige mærker afgrænsningen af kroppen. Fødderne på gulvet, hænderne på lårene. Og mærk også den fysiske afgrænsning af din krop. Mærk varmen omkring dit bryst.
Så kan du stille og roligt, når du er klar til det, komme tilbage igen. Takke Lady Venus, Moder Venus, for den her overskudsenergi og kærlighed. Og for at den altid er tilgængelig, altid er til rådighed, altid er til stede, når bare vi kontakter den og åbner for den. Du kan åbne øjnene, når du er klar til det, og komme tilbage igen. Godt, så vil jeg lige høre, om der er nogle spørgsmål, eller sådan her, inden vi, ja, nogle kommentarer, eller nogle, Jamen, jeg synes, det var utrolig spændende. Tusind tak for det. Og det, der virkelig slog mig lige fra starten af, det er, hvor interessant det er, det der med den måde, det hænger sammen med esoterisk astrologi på. ja, Altså mere i essensen af det på en eller anden måde. I hvert fald der, hvor jeg landede i forhold til esoterisk astrologi. Og så er det som om, det bringer mere et sprog ind i forhold til mange af de der ting, hvilket jeg synes er rigtig interessant. fedt. Ja, at der er en sammenhæng mellem det esoteriske og det Ja, selvom det var terapeutiske måske. et andet, jamen det hermetiske, som jeg forstod det på dig, jamen, altså kommer det også meget fra det hermetiske. Ja, Og den tradition kender jeg ikke i forhold til astrologien, så det synes jeg var utrolig spændende at høre. ja, Og så for eksempel det der, du snakkede om Merkur, og hvordan den jo meget korresponderer med alle planeterne, og de ting, du sagde om det, så kom jeg også til at tænke på, at det passer rigtig godt sammen med, at den også er firestråle hersker i yes, esoterisk astrologi, og at den dermed styrer også er forbundet med alle chakraerne, ja. som, bare som et eksempel. Men tusind tak for et rigtig godt foredrag, og det var så spændende. Selv tak. Tak for din feedback, eller din kommentar. Ja. Andre, der har en kommentar, eller vil sige noget, eller har et spørgsmål? Jeg synes også, det var virkelig spændende og oplysende og meget grundigt. Og jeg var virkelig glad for mange af de perspektiver, og at du, jeg glæder mig også til workshoppen. Jeg kommer jo også med på lørdag, Ja, og det bliver rigtig dejligt. ja, Og så havde jeg et spørgsmål i forhold til din opdeling med ærkeenglene. Og der ja. var jeg overrasket over, at det ikke var Merkur, der var kommunikationen, og at det ikke var Rafael, der var healeren, fordi så vidt jeg husker, så var der ligesom, altså hvad der ligesom føltes mere naturligt i mig, var der lige byttet lidt op på to af dem. Okay. Ja. Jamen som sagt, der er forskellige opremsninger af, hvilke ærkeengle, der repræsenterer forskellige planeter. Ja, Så der er ikke sådan helt enighed om det. nej, Så, nej, så det er jo også noget med at mærke ind i en selv. ja, ja, det er det. Ja. Men tusind tak til jer. Ja, jeg takker også. Ja. Ja, så kan jeg jo lige sige, at ja, der er jo workshop på lørdag, og jeg tror, ja, der er jo Nada kommer, og Jonathan kommer, og Thea kommer i hvert fald, øhm, som det er lige nu. Så, og så er der jo også et den 18. januar, hvor ja, man selvfølgelig også er velkommen. Men, men hvad det hedder, tak fordi I var med og lyttede med og for jeres spørgsmål, og så, så vil jeg bare ønske jer en fortsat god aften. Jamen, jeg synes også, det var rigtig spændende at høre. Jeg var sådan lidt med på en lytter for at blive inspireret. Ja, Og det var det var en rigtig god oplevelse. Så jeg var med hele vejen. dejligt, dejligt. Ja, så Tak for det, jamen, Gunhild. velbekomme.
Ja. Jamen endnu en gang. Hej hej, så slutter jeg af her. Ha' det godt.